Okay, så prøver vi. Jeg ved godt, det ikke er det bedste primary target, men vi prøver her. Vi prøver simpelthen at køre alene. Det er første gang, jeg prøver at køre solo. Så det skal nok blive spændende. Og selvfølgelig tager vi Kusatka og Drainage. Sådan. Der. Så kører vi. Det bliver spændende at se, om jeg ikke får Elite Challenge eller er alene her. Det synes jeg faktisk, det er. Hvorfor stopper han med at svømme? Hvor er det træls. Knock knock. Who's there, Mr. Rubio? Men jeg tænker, at jeg vil også lave en guide på det her heist, inden ikke alt for længe. Fordi at jeg har fundet ud af mange teknikker og sådan noget til, hvordan man gør heist det nemmere for sig selv, og setups og alt det der. Så. For eksempel det der, med hvordan man nemmest kommer igennem den her dør. Men jeg ved ikke, om det her bliver sådan en slags guide til, hvordan man gør det solo, fordi det er første gang, jeg prøver det. Så det kan godt være, at jeg også bare fejler, men jeg prøver at tage den teknik, jeg plejer at køre, som da jeg spiller 2. Så det bliver spændende at se, om den også virker, eller man er alene. Fordi jeg tænker, at lige nu, der skal jeg bare, ikke nogen keycards, jeg skal egentlig bare op til kontoret, og så hack mig ned. For jeg tænker, at det andet, det spiller tid. Øj, jeg går den forkerte vej. Jeg vil gerne den anden vej. Vi laver lige en 180. Jeg tager lige pistolen. Så nu skal vi nå at komme herop, inden det er, at Juggernauten han kommer. Det kan vi også godt. Okay, så er vi simpelthen oppe på kontoret, uden problemer. Tager vi lige safe, og så går vi over hacker. Og vi har egentlig ikke brug for keycardet, det spiller tid, tænker jeg. Og så skal vi hack, og så bruger vi simpelthen teknikken, hvor vi starter op fra, og så siger vi 1. Og så siger vi nummer 2. Og det er der nummer 3. Og så kører man bare sådan fra toppen. Fordi bunden den er som regel samlet. Top. Nummer 2. 2. 3. Okay, nu bliver jeg forvirret. Så vi siger 2, 3, 4. Og så gør vi den sådan der. Og så siger vi 1. 2. 3. 2, 3, 4. 2, 3, 4. En, to, to, tre. Nummer to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre. En, to. Vent, hvor fanden han? 2. Nå. Jeg ved ikke, om det der var hurtigt nok. Så jeg er i hvert fald ud til, at jeg klarede hacken.
Det bliver spændende at se, om det er en nem kode at huske. Det håber jeg. 23 43 28 43 08 28 43 08. Ej, jeg går den forkerte vej. Så er jeg for. Og så var det 08. Godt. Nemt. Åh, oh, fuck, Joggernauten, han er her. Det er bad luck. Jeg tror bare lige, vi får ham med vejen her. Der. Hvor ham der er ham. Ja. Ej, jeg har ikke kisene. Så det er bare herhen i stedet for. Jeg skal bare skynde mig herhen, og så trykke E, fordi så opdager de mig ikke. Der. Jeg skal lige bare lige reload den her. Så det er simpelthen off-road. Og jeg ved, jeg kan huske, hvor der er coke, tror jeg. Fordi coke, det var det, der var mest værd, hvis I kan huske min guide. Og så gælder det om at lade være med at køre ind i planter. Fordi det er det, der kan fuck dig op. Fordi de her rocks, der er simpelthen formået at lave planter, der er mere holdbare end titanium eller sådan noget. Det er jo helt væk. Åh, oh, der er en vagt der. Det bliver spændende at se, om vi kan få taget ham der, de der to vagter ud af spil, uden at jeg bliver opdaget her. Så hvor er han? Det er det store spørgsmål. Jeg kan ikke se ham. Han har lige vendt om. Men hvor er han? Åh, oh, det var tæt på mig. Åh, jeg tror lige, det var vagter, der opdagede mig der. Det er det ikke. Jeg kan ikke se de der vagter. Okay. Jeg tror bare, jeg kan køre rundt om her. Okay, godt så. Bliv ikke opdaget der. Det er der altid noget. Vi starter med coke, så tager vi hash, fordi det er det, der er næsten mest svært. Hvis I lige har haft pink diamond, det kunne være så lækkert. Lige nu, der går det godt. Seriøst, kan I ikke lade være med at snakke i de der radioer? Det gør mig så bange hver gang. Ja, plutonium, det er fandme tungt. Åh, for helvede. Vi skal have nogle monitors. Så vi skal derhen. Så skal vi lige have taget ham her ud af spil. Der. Køber bare udenom igen. Jeg gider ikke lige til at skyde ham der vagten. Op i tårnet. Eller det kunne jeg i princippet godt. Hvor er han hen? Nå, han gik rundt om. Lige meget. Det er bare fordi, jeg vil ikke risk at blive opdaget af de der mennesker, der står nede, dernede. Jeg køber bare udenom her. Det vil være så træls at blive opdaget af et eller andet vagt eller sådan noget lige nu. Lige nu, der er vi bare på vej over at hente nogle penge. Ej, jeg vil gerne lige tættere på. Sådan så jeg får et mere sikkert skud her.
Hvad? Hold så bliver opdaget. Nå. Det var faktisk halvt tæt på. Jeg skal bare lige finde ham her. One tap. Åh, der var et kamera. Åh, mand. Det var tæt på. Eller 1,95. Så hvor er de der to? De er der. Får bare lige tage ham derude af verden også. Okay. Så om der er vagten, der står derovre, han bliver stående, ser det ud til. Og så er vi simpelthen dem, der er skrevet her. Hov, vi skal lige have gun klar her. Så jeg får skudt ham her. Og så skal vi lige udenom båden, og så tror jeg faktisk, at vi er sikre her. Jeg tror, at vi kom væk stealth her. 1,59. Det eneste, jeg føler, det var de der beer bonds, de burde have været med at være. Jeg føler, de var 1,1, og så på hard, så var de 1,21. Men jeg ved ikke, om det er bare ekstra penge, jeg får bagefter. Fordi det her, det var jeg ret sikker på, at det var på hard. Men ja. Det er spændende at se, hvilken tid jeg får. Om jeg får under 10 minutter, eller hvad jeg gør. Fordi det kunne være ret nice. Kan jeg ikke bare lige komme ud til checkpointet nu? Jo, sådan der. For jeg føler, man skal sejle virkelig langt, før man kommer ud til det checkpoint en gang imellem. Men jeg spildte også en masse tid på at køre rundt imellem de der forskellige targets. Altså hvis jeg bare havde haft koken nede i det der normale skur, så havde det været så meget nemmere. Men jeg kunne heller ikke fylde tasken med de to ting, jeg vidste, der var noget på havnen. Fordi der var kun to ting med cash, og det er ikke nok, det er kun en halv task. Næsten 1,5. 100% af cutter. Elite Chance 10,56. Ingen hacks failed, nej. Fuld lootbag, så 100.000 i bonus. Plus jeg får lige bonus for at klare det alene første gang. Jeg får bonus for at... Og... Plus jeg også få en bonus for at klare den på hard mode uden at miste liv. Så det bliver spændende. Nej, det mener du ikke. Please siger, at jeg stadigvæk får mine penge i det mindste. Ryger jeg så ind i offline? Ja. Jeg vil bare gerne have mine penge. Jeg håber stadig, at jeg får mine penge. Hvis jeg skal lave heist igen, så bliver jeg ordentlig sur. Okay, så spawner vi på min ubåd. Lidt spændende, som vi får pengene. Heist pass. Ja, nu får jeg den. Ja. Time to complete. Beer bonds. Primary target. Okay. Så vi får vores penge her. Men jeg går lige ind og kigger her.
Vi har fået de der bonus. Vi har fået den der. Og så fik vi de der 200.000. Så er spørgsmålet også bare, om jeg har klaret den der med alene, fordi det har jeg ikke. Men der var på et tidspunkt en mate, der lige ved hejstet. Og så endte jeg med at klare det til sidst alene. Men jeg har aldrig startet hejst alene. Det er spændende at se. Kig lige. Jeg tror, det er hernede. Complete the car. Det har jeg allerede. Jamen, det kunne også lige så godt have været nu. Men jeg mangler bare at klare den som fire mennesker. Og hvad klarer jeg med? Alle primary targets. Eller så har jeg klaret alle. Mangler, ja, alle primary targets, jeg klarer det som fire. Som I kan se, så er jeg måske den rigtige til at lave en guide på det. Men hvis I gerne vil se en guide, så kommer der nok en snart. Så be on the lookout for that. Men jeg tror ikke, jeg har mere end at sige mange tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses i min næste video. Hej hej.